Men jeg er helt sikker på, at det bliver en uforglemmelig jul for os, fordi alle sejl er sat til. Og nu er I faktisk hans kat, som altid er så fræk, så fræk. Vi tog afsted i begyndelsen af december. Folk, de er jo væk fra deres familie og deres børn og deres koner og kærester og alt det der nu binder om, som man har alle de der juletraditioner med. Men det har søfolk jo været vant til i generationer, at sådan er det. Men det var der noget særligt, og det var jeg helt klar over, fordi også en af mine opgaver ud over nu de der rejsebrev og alt det andet, det var jo også, at jeg var en del af velfærdstjenesten. Jeg tror nærmest, jeg var direktør for velfærdstjenesten, hvorfor jeg også havde bibliotek med, og hvor jeg havde daglige udlån, og jeg havde et kæmpe videomateriale med masser af spillefilm og alt muligt andet. Men julen, den var jo altså meget vigtig for os at få... gennemlevet på en ordentlig vis. Vi er væk fra det hjemlige, vi er væk fra familie og venner og så videre, og fra al travlheden. Vi skal ikke stå i kø i Irma for eksempel lørdag eftermiddag og købe de sidste julegaver ind der midt i forvirringen. Men jeg er helt sikker på, at det bliver en uforglemmelig jul for os, fordi alle sejl er sat til, og når først vi skal holde julegudstjeneste den 24. december på agterdækket, på Olfer Fischers agterdæk, ja, så tror jeg også, at julestemningen vil indfinde sig her på skibet. Så lavede vi så en julegruppe, som jo altså gjorde alt for at skabe jul, og vi fik ting og sager med hjemmefra og klippe klister og hjerter og julestjerner, og jeg ved ikke hvad, og vi lavede julequiz og alt muligt andet i hele december måned, så vi var med rigtig op til jul, og så havde vi så fået juletræet med hjemmefra. Det var op fra Søværnets grundskole i Auderød, hvor der var blevet skovet et juletræ. Jeg tror simpelthen, det var der selv, der havde skovet det. Og det var så blevet sendt ned med container, kølecontainer, så den jo altså i hvert fald bevarede nålene, indtil den nåede frem. Og så blev den transporteret med dromedar over ørkenen, og det var meget, meget, meget festligt og meget anderledes. Så vi havde juletræ, og vi kunne danse om juletræ også i juleaften, og det blev pyntet efter alle kunstens regler. Da det så blev den 24. december, så havde vi julegudstjeneste på agterdækket i godt varmt vejr, og så var der så spisning i både mandskabs eller i kafeteriet og i messerne og så videre, og vi fik helt traditionel julemad. Der blev sørget rigtig godt for os. Man spiste rigtig godt i Søværnets skibe, så det var meget vigtigt, at man fik brændt nogle kalorier af. Men det gjorde vi også. Vi brændte rigtig mange kalorier af på agterdækket, fordi vi havde nogle det må jeg vist godt sige i dag, frøer med, og de gennemhejlede os. Jeg havde biceps og sixpack og alt muligt andet, da jeg kom hjem. Så, ja, det kan man ikke forestille sig i dag, men jeg så brændt godt ud. vi fik som sagt rigtig julemad, og alt det der var overstået, så var der så juleaften på agterdækket, og vi sang og spillede, og det var rigtig festligt. Og ja, jeg havde en hel masse julegaver med hjemmefra, fra Holmens Kirkes menighed. Damerne der, de var gået rigtig amok i menigheden og havde købt julegaver ind af hver slags. Og de troede, de havde hørt, at der var piger ombord, men det var ligesom om, de troede at få den opfattelse, at der var flere piger ombord, end der var drenge. For der var altså mange af drengene, der fik netstrømper og den slags ting, og det gav jo rigtig stor anledning til morskab, selvfølgelig, når de der gaver, de blev pakket ud. Men festligt var det. Hvor sidder han i stolen? Og han snorker som en bjørn, og drømmer om de gaver, han skal give til byens børn. Og Louis Fax, hans kat, som altid er så fræk, så fræk.